Senmoderne samfund startede omkring 1900-tallet og videre til vores tid i dag i 2000. De tre samfund har hver et dyr, der passer til dem. Det senmoderne samfund har kamæleonen som sit dyr, fordi kamæleonen er et dyr, der er gruppestyret og vil tilpasse sig til dens omgivelser, hvilket er en god beskrivelse på et menneske i det senmoderne samfund. I det senmoderne samfund er man flyttet ind til byen. Er man en familie med børn, vil man flytte ind i et stort hus, men er man alene, vil man flytte i en lejlighed. Kom teknologi til verden på en helt ny måde. Det vil sige, at der i dag i hver familie er mindst et tv eller flere. Alle i familien vil have en mobil. Hver familie har muligvis en iPad, og alle har en computer. Det senmoderne samfund er altså meget afhængig af det teknologi i dag. Ikke kun derhjemme, men også på arbejdet. Det vil også sige, at der er ikke så meget landbrug tilbage i forhold til, hvor mange nye og større fabrikker der er. I det senmoderne samfund er det ikke længere unormalt, hvis man er tiltrækket af samme køn. Der kan nu være familier med to fædre, eller to mødre, eller en far og en mor. Det er også blevet lovligt at blive gift med det samme køn, så to mænd eller to kvinder kan få en familie sammen med børn. Men det er stadig nyt for samfundet, at to mænd eller to kvinder kan få børn. De to grafer viser forskellen mellem homoseksuelle par med børn og heteroseksuelle par med børn. Den første år homoseksuelle par med børn er over årene 2008-2014, hvor vi kan se, at det bliver først lovligt i 2012 for homoseksuelle at få børn. Den anden år heteroseksuelle par med børn er også over årene 2008-2014, hvor vi kan se, at det har været lovligt hele tiden. Det er tydeligt, at heteroseksuelle par får en del flere børn end homoseksuelle par, da det muligvis stadig er nyt. I det senmoderne samfund er det op til en selv, hvor troende man er. Det er ikke kirken, der styrer folk længere. Men det er stadig en tradition at tage i kirken til højtider. Der er i det senmoderne samfund kommet ligestilling mellem kvinder og mænd. Det vil altså både være kvinden og manden, der arbejder.